Velkommen til. Det er jul her om 2 dage. Og jeg har lovet en julevideo, hvor der er godt med grounding, med jordforbindelse. Så vi skal ud af hovedet, ned i kroppen og skal lande, sådan så vi får etableret et godt og stabilt fundament at komme igennem julen på. Og den her praksis kan selvfølgelig også bruges på alle mulige andre tidspunkter. Det du skal bruge til denne her sekvens, det er, at du skal bruge en bold. Jeg har lige taget 3 forskellige bolde frem. Det ene, det er en lacrossebold. Det andet, det er den der korkbold, som man får eller køber. Blandt andet i Tiger, og Rema har det nogle gange. Eller så kan det bare være en tennisbold. Det kan også være en af de der tune-up therapy balls, som jeg også er meget glad for at bruge. Jeg har ikke erfaring med at lave den her sekvens med bolde med pigge. Der er mange, der spørger mig, kan jeg bruge den? Prøv, men jeg ved ikke, om det fungerer. Og så skal du bruge et tæppe eller en blok. Så det er det, som der skal bruges til denne her sekvens. Og måske du vil have øjenpude til afspændingen. En pølle, hvis du har det, eller en pude. Du kan jo altid lige sætte mig på pause og lige hente det, du skal bruge. Men vi går i gang. Så lad os starte liggende. Så bare læg dig her i constructive rest til at starte med, og så bare lige lad kroppen lige lande her. Lige tage en dyb indånding, og så bare lige på udånding, lige se om du kan slippe, og bare lige blive lidt tungere mod underlaget her. Og så prøv lige at registrere tilstanden i dig lige nu. Med den her blide tilgang, hvor at hvis det er muligt, så lad være med at have nogle forventninger til, hvordan du skal være, eller hvordan du skal have det lige nu. Så bare sådan en slags accept af dig, din krop, din tilstand i dette nu. Og lige lad kroppen lige lande her på et par udåndinger, så og lige blive lidt tungere her. Og så prøv lige at mærke ind her i din jordforbindelse. Vi har de her 4 områder, som ligesom kan være markører fra, hvordan jordforbindelsen er. Tilstanden der. Kontakten til kloden. Så det ene, det er fødderne. Så bare lige mærk dine fodsåler her. Deres kontakt til underlaget. Kontaktfladen her. Og næsten som hvis du lå i vådt sand. Lige mærk det aftryk,
de her fødder vil lave lige nu. Hvor der er kontakt, hvor der er ikke kontakt, hvor den er tydelig, hvor den er mindre tydelig. Så gå op til sædet og lige mærk kontaktfladen her. Måske tag et aftryk. Hvordan er jordforbindelsen her? Så går du til skuldrene, skulderbladene og kontaktfladen her. Og så fornem jordforbindelsen her i det her område. Og så til sidst her lige mærk bagsiden af hovedet og kontakten til underlaget her. Jordforbindelsen. Herfra skal du hele vejen op til stående. Og du skal lige have din bold med dig. Og så stiller du dig. Så er du lige mærker. Du lige lander, lige mærker det sådan at stå her og lige mærker kontaktfladen her i stående tilstand. Så lige start med at rulle skuldrene op og bagud og op og bagud, og det kan være sådan en stor bevægelse, det kan være en mellembevægelse, det kan også være en lille bevægelse. Bare lige løsne lidt her i området. Måske også lige nakken. Vi skal strækkes her. Så lige lad armene komme op over hovedet, så lige få et sidestræk, måske lige tage den ene fod ud til siden og strække væk fra den fod her. Måske tage fat om håndledet, bare lige stræk hele siden. Forsiden, bagsiden. Skift side. Skift håndled. Tag den anden fod ud til siden og lige få strækket ind. Træk vejret ind her. Og igen til modsatte side. Sidste gang. Lige til den anden side her. Og så strækker du op mod loftet. Og lige strækker den ene side, den anden side. Strækker begge hænder op mod loftet. Og så kommer du forover, lige en forbøjning. Lige slipper hoved og nakke og skuldre. Trækker vejret ind i ryggen. Bøjer lidt i knæene. Du kan holde dig med albuerne, eller
Bare lige stå her. Mærke den her foroverbøjning. Indånding ind i ryggen. Udånding, slip maven. Og så rygvævl for rygvævl ruller du hele vejen op hovedet til sidst. Lige lad skuldrene, nakken komme på plads. I mærker kontakten til måtten her. Det våde sand og aftrykket der. Så tager du din bold og starter. Lige lander her og lige står og bare åbner for foden. Kører op og ned, krydser tværs. Så lige mærk, okay, kommer du til at spænde op i det modsatte ben, knæet, så lige mini bøj der, og slip skuldrene af fingrene. Så skal du ind i svangen, ind i den her bue, og så bare lige stå her, kør lidt frem og tilbage, eller hold presset. Du slipper på din udånding. Kør ind her. Trædepuden lige under det bløde af trædepuden. Lige stå og træde lidt ned her. Og så bare lige give hele foden her en omgang til sidst. Og så stiller du dig lige her. Bare lige mærker kontaktfladen nu. På denne her fod, denne her side. Hele vejen op. Op omkring hofte, skulder og næsebor. Og så lige mærke modsatte side, den side, der ikke har fået en omgang endnu. Forskellen der, kontaktfladen. Så tager du modsatte fod, mikrobøjer i knæet her, slipper hænderne og skuldrene. Vi starter med at varme op, kommer godt rundt på kryds og på tværs hele foden her. Så kan du gå ind i svangen. Lige stå herinde. Lige kom godt ind. Køre lidt op og ned, eller holde presset. Træk vejret ind. Punktet lige bag ved trædepuden. Så lige kom herind.
Og så lige tage hele foden. Hvis der er steder, du lige har brug for at give lidt opmærksomhed, gør du lige det. Og så stopper du og bare lige lander her en gang, lige mærker føddernes kontakt i underlaget i forhold til det der aftryk, det våde fodaftryk. Bare lige mærk tilstanden her. Og så skal vi ned til liggende igen, så læg dig tilbage i Constructive Rest. Tag din bold med dig. Så lige endnu en gang, lige mærk fødderne her. Kontaktfladen der. Jordforbindelsen nu liggende. Og igen mærk ind og sige sædet og kontaktfladen der. Jordforbindelsen. Så tager du bolden ind på venstre balle, så du løfter op og placerer den under venstre balle. Hvis du nu synes, at den her niveauforskel er lidt for stor, så kan du lægge højre hånd under højre balle, eller tæppet, eller blokken. Og så kører du rundt her, så vi giver venstre balle nogenlunde samme omgang, som vi lige gav fødderne her. Så nogle gange så kan det være, at du lige skal løfte op og rykke bolden. Vippe rundt. Kom rundt. Og her der kan du jo både strække benet ud, bøje det ud til siden, eller lade det komme op i luften, eller lægge venstre ankel på højre knæ. Det kan også være, det kan fungere. Så hele ballen skal ligesom have en omgang her. Er der punkter, hvor det er stramt? Bare lige træk vejret ind, og så lige slippe på udåndingen ned i området. Måske et par gange, hvis det er til at holde ud. Vi tager lige et par øjeblikke mere her. Og du kan også lade bolden komme ud her på venstre side af hoften. Og så ligge og lige holde, køre lidt ud mod venstre side, ryk bolden lidt op og lidt ned, så du lige får hele
siden her også. Der kan også være noget at komme efter. Så tager vi, fjerner bolden, og så ligger du bare lige et øjeblik og bare lige mærker venstre balle, hele venstre side. Du kan også prøve at mærke ind i næseborene. Det kan være, at du også ser eller mærker, at der er en forskel her. Lige mærk jordforbindelsen her i venstre balle i forhold til den højre. Så tager du højre side. Giver den højre balle samme omgang. Igen kan du strække benet ud, du kan bøje benet, komme ud til siden, komme op, eller lægge højre fod på venstre knæ er også en mulighed. Så kommer du rundt, rykker lidt efter lidt. Og lige får hele ballen masseret godt igennem. Trækker vejret ned, hvis det er, der er stramt, spændt, ømt. Slipper på udåndingen. Det er lidt endnu. Og så måske også lige tage ydersiden her af højre hofte. Lige et par vejrtrækninger mere her. Og så tager du og fjerner bolden og bare lige lander her. Mærker hele højre side. Ballen, jordforbindelsen. Så mærk ind i skuldrene og fornem kontaktfladen her. Grounding. Lige mærk hele det her område her. Og så skal du have den her bold ind, sådan på venstre side, op omkring kravekanten, sådan midt på. Og nogle gange så skal man lige gøre et par forsøg, før man finder det. Hvis du nu har Deep Blue, eller pebermynte, eller tigerbalsam, eller sådan noget, så kan du jo også putte det på området inden, ligesom vi gør i yogaundervisningen nogle gange.
Og så lægger du hen under venstre side her. Lægger du bolden ind, og så kan det være, når du lige er ankommet, at du lige skal ligge og bare lige trække vejret ind i området. Og lige slippe. Lige ankomme her. Det kan være, du skal lidt op, lidt ned, lidt til siden. Det kan være, at du lige skal bruge et øjeblik på at finde det rigtige sted. Så inviter stress og jag, planlægning, bekymring og hvad det er, til lige at få lov at slippe her for hver udånding du tager. Du kan tage venstre arm op på brystet og lægge her og mærke, hvordan er det, fungerer det? Eller skal armen tilbage i underlaget? Så en anden mulighed er at tage armen hele vejen op i luften. Køre rundt eventuelt, sådan store bløde cirkler. Over mod højre. Bare bliv, hvis der er et sted, hvor du ligesom mærker, lige der har du fat i noget, der kan du slippe på din udånding. Du kan også ligge og rulle lidt rundt, lave små cirkler, eller lægge håndryggen på panden. Så prøv det lidt frem. Det kan også være, at armen bare skal tilbage i underlaget eller på brystet her. Inviter udånding til at hjælpe dig med at slippe. Hele venstre side her. Sidste par vejrtrækninger her. Og så fjerner du bolden, og så bare lige ligge her og mærke venstre side. Og land måske med et suk her. Mærk slippet. Også mærk venstre skulderblad i forhold til det højre. Jordforbindelsen også her. Så tager du højre side. Passerer bolden. Trækker vejret ind og mærker, om du skal lidt op, lidt ned. Lige bare lander også her. Vi prøver vejrtrækningen, før du begynder at gå dybere. Måske bare lige slippe mod bolden på udåndingen. Når du mærker, at du er klar, hvis du overhovedet bliver klar, det kan være højre side af være, så tager du armen op og måske lægger den her fra brystet til at starte, men du kan også lige lave små bevægelser, lige mærke, og hvordan er det her. Træk vejret ind og slip på udåndingen. Det var alt det der julestress, du lige skulle slippe her i højre side. Det kan også være, at armen skal op. Gå
på med det, der virker for dig lige nu i dag. Ikke noget med at presse noget igennem, eller overrule et nej, hvis kroppen siger nej. Det giver som regel bare en regning senere. Indånding og udånding. Det kan være, at du skal lidt op, lidt ned. Det kan ændre sig lidt undervejs. Et par øjeblikke mere her. Og så fjerner du bolden, og så lægger du bare lidt øjeblik og mærker slippet. Højre side og højre skulderblad. Jordforbindelsen her. Så lige mærke ind i baghovedet her. Hele bagsiden af hovedet, lige mærk kontaktfladen her også endnu en gang. Så kommer du lige et øjeblik op til siden, så du sætter dig lige op. Og så tager du fat her, bare med 2 fingre eventuelt på hver hånd. Og så lige kør rundt her på bagsiden af hovedet, kraniekransen. Bare lige massere, lige løsne. Bare slip på din udånding. Få lidt cirkulation ind. Blidt eller hvor meget pres du nu mærker, du skal putte ind. Lige et par øjeblikke mere her. Det kan også være, du lige mærker, at du lige skal have siden af hovedet og så tændingerne. Eller nogle andre steder, så bare lige gå med det selvfølgelig også. Og så herfra, så lægger du dig ned igen. Og bare lige mærke kontaktfladen nu. Så også lige få en fornemmelse af fødderne der. Grounding, sædet og grounding her. Skuldrene, deres grounding, baghovedet.
kan være, der er sådan en lidt mere tung fornemmelse i alle 4 områder. Det kan være, det er sådan en fornemmelse af at være lidt mere til stede, eller afspændt, eller måske sådan snurrende aktivitet. Forestil dig, at du gennem alle 4 områder slår rødder ned igennem jorden her under dig. Under fødderne, sædet, skuldrene og baghovedet. Og så for dit indre øje, så se de her rødder for dig. Formen, længden, farven, størrelsen. Lad dem sådan grave sig ned i jorden, ned i mulden. Borer sig ind. Alle 4 områder. Så på indånding, så forestil dig, at du suger næring fra mor jord op. Og når du ånder ud, afgiver alt det, du ikke skal bruge. Stress, planlægning, tankemøller, to-do-lister. Indånding, saft og kraft, næring. Udånding, slip. Dit eget åndedrætstempo lige nogle gange her. Sidste indånding og udånding, og så stopper du øvelsen. Og lige ligger et øjeblik. Mærker, hvordan du er forankret her. Forbundet. Nedad til. Så tager du knæene til brystet. Du skal videre i et twist. Så du tager knæene op til brystet, og så ruller du ud til højre side her. Du kan lægge højre hånd på venstre knæ. Du kan lægge venstre arm ud til venstre side. Så du ligger her i et twist, en rotation. Du kan kigge op i loftet. Eller ud til venstre side. Og så bare lige lade indånding komme ind her i venstre side. Lad venstre skulderblad blive lidt tungere. Hvis du har brug for at lægge venstre arm på noget, kan du lægge den på tæppet eller blokken, hvad du nu har. Indånding og udånding. Så vejrtrækning med de anker.
Lidt endnu. Den her er super god til fordøjelsen. Lige det sidste lille stykke tid her. Ind i venstre side. Sidste par vejrtrækninger. Og så lad du knæene komme ind og lige sæt fødderne i måtten et øjeblik. Og bare ligger land og lige fornem ekkoet her fra twistet her. Så tager du knæene op, kører ud mod venstre side. Du kan lægge venstre hånd på højre knæ. Kigge op i loftet eller ud til højre side. Højre arm i gulvet, slip omkring højre skulderblad. Og lad indåndingen komme ind her, ind i højre side. Lad den åbne sig. Du frigiver selvfølgelig bare på udåndingen. Rører du væk fra åndedrættet og fra højre side, så vender du tilbage, når du bliver opmærksom på det. Højre skulderblad kan måske slippe lidt på udåndingen. Lidt endnu. Sidste par vejrtrækninger her. Ind i højre side.
Og så kommer du tilbage til midten, bare lige lander her. Måske med et suk og mærker. Kroppen lige vender tilbage til neutral. Og så tager du knæene til brystet. Trækker vejret ind i lænden. Bare lad maven slippe og blive blød, når du ånder ud. Og så lader du fødderne lige komme tilbage i måtten og lige ligge her et øjeblik, inden vi skal videre. Så du skal hele vejen rundt og ligge i barnets stilling. Du kan vælge at ligge med panden på det tredje øje her på bolden. Kan give lidt ekstra stimuli. Hvis du har en blok, kan du også vælge at bruge blokken. Brug kanten her. Sætte kanten på her, eller her, eller her. Så alt efter, hvor langt du skal ned med hovedet. Og så lander du her i barnets stilling. Bare lige lad sædet slippe lidt. Skuldrene søge væk fra nakken og halsen. Ligesom glide lidt ned langs ryggen. Tyngden er i underkroppen. Halebenet søger ind under dig. Så lad indånding komme ind i ryggen. Lad den åbne hele ryggen. Og udånding bare slip. Lad maven blive blød. Indånding og udånding. Lidt endnu. Bare forbliv med dit åndedræt. Ind i ryggen. Sidste par vejrtrækninger.
Og så skal du langsomt komme op. Hovedet til sidst. Du skal komme rundt, lægge dig til afspændingen. Tag dit tæppe og din øjenpude og hvad du nu har brug for. Og start med bare lige at lande. Læg dig til rette. Lige tag et par dybe indåndinger. Og du bare lige lade kroppen synke ned her mod underlaget, når du ånder ud. Bare lige fornemmer endnu en gang tilstanden inde i dig lige nu. Din jordforbindelse. Ekkoet fra yogaen. Så start med at lade opmærksomheden glide ned til venstre fod. Bare lige afspænd hele venstre fod. Lad den blive tung. Så lad afspændingen glide videre op til anklen her. Videre op til venstre underben. Til knæet. Til venstre lår. Og lige mærk hele venstre ben her fra tær til hofte. Forestil dig, at det spænder af og bliver lidt tungere måske. Så lader du opmærksomheden glide til højre fod. Lad den spænde helt af. Hele højre fod. Anklen. Underbenet. Højre knæ. Hele låret. Mærk nu hele højre ben fra tær til hofte. Tung og afslappet. Begge ben nu. Og
Så lad du opmærksomheden glide op til venstre hånd. Afspænder hele venstre hånd. Håndleddet. Underarmen. Venstre albue. Overarmen. Og lige mærker hele venstre arm fra fingerspidse til skulder. Afspændt og afslappet her. Og så lad du opmærksomheden glide til højre hånd. Slapper af og spænder af hele højre hånd. I håndleddet. Underarmen. Højre albue. Overarmen. Lige mærker hele højre arm. Tung og afspændt fra fingre til skulder. Begge arme på en gang. Begge ben på en gang. Og så lader du opmærksomheden glide til underlivet. Spænder af her. Spænder af omkring hofterne. Og ballerne. Og maven. Og lænden. Brystet. Hele ryggen. Og skuldrene. Vi mærker hele torsoen, tung og afspændt. Så lader du afspændingen brede sig op til halsen, til nakken, videre op til baghovedet, toppen af hovedet, til panden, øjenbrynene, begge øjne, næsen, kinderne, hele munden, hagen, venstre side af hovedet, højre side af hovedet, mærk hele hovedet nu, tungt og afspændt. Hele din krop fra top til tå. Afspændt. Tung. Og forestil dig, at du bare giver efter her for tyngdekraft. Spænder af og slipper ned mod underlaget, ned mod kloden.
Udånding for udånding. Mærk så en regenerering og en revitalisering af hele dig. Krop, sind og måske også sjæl. Tusind tak, fordi du praktiserede med. Jeg ønsker dig en rigtig, rigtig dejlig jul. Tak for nu. Namaste.